dejligt som. Og så er der ikke mange sekunder tilbage til dronningens nytårstale nummer 52. Jeg hedder Sabine Hostrup, og dig, der lytter, er på P1 eller P2. Vi sender sammen indtil kl. 18:20, og jeg skal sørge for at holde senderen varm hele tiden. Især hvis vi alle sammen krydser fingre for, at teknikken holder. Det var ikke længe før Livgarden trækker op med deres æresbevisning, som de altid sætter ind med, inden dronningen går i gang med sin nytårstale. Så på Amalienborg Slotsplads vil vagten træde til gevær, som det hedder, at stå trådt an med fane og 2 tamburer, mens talen holdes. Så hvis jeg kan se på billederne, så kræver det, at de sat hunden godt fast. Der er godt med flest derinde. Dronningens nytårstale bliver holdt i modtagelsesværelset på Christian Nielsens Allé. Vi har netop fejret jul. En dejlig fest med juletræ og tændte lys og forventningsfulde børn. I den mørkeste tid på året lyser julen op. Nu står det nye år for døren. I aften fejrer vi nytårsaften. Foran os ligger et år, som vi møder med forventning, men også med bekymring, for der skal voldsomme ting i min verden. Nogle årstal står klart i vores bevidsthed, fordi vi knytter dem til bestemte begivenheder. Året 1943 husker vi forredningen af de danske jøder. Det var 80 år siden i oktober. Hvad skal vi gøre, når uskyldige mennesker bliver angrebet? Det viste den danske befolkning dengang. Almindelige borgere hjalp helt spontant deres medmennesker, advarede naboen, skjulte kollegaen og bragte familier i sikkerhed i Sverige. For langt de fleste danske jøder lykkedes flugten fra nazisternes folkemord. Dengang Danmark var besat, gav min farfar Christian 10. udtryk for det, som var holdningen i befolkningen. Jøder var og er agtede borgere i det danske samfund. Når vi kender hinanden, formår vi også at leve os ind i hinandens skæbne. Så følger medfølelse og hjælpsomhed som noget ganske naturligt. Det år, som vi tager afsked med i aften, 2023, vil vi huske for det grufulde terrorangreb på civile i Israel. Det er ikke til at fatte. Grufuld er også den krig, der har fulgt efter. Her er ingen vindere, kun tabere. Kvinder og børn har ikke selv valgt krigen, men de betaler prisen. Uskyldige mennesker er de første ofre. Ikke alene i Mellemøsten, langt herfra, men også i Danmark. Krigen og antisemitismen tager igen at brede sig. Det er ulykkeligt og skændigt. Jeg vil i aften komme med en utvetydig opfordring til alle, til at vi alle i Danmark behandler hinanden med respekt. Vi skal træde tættere på hinanden, ikke fjerne os fra hinanden. Vi skal huske, at vi alle er mennesker. Det gælder såvel jøder som palæstinensere. Både jøder og palæstinensere i Danmark bliver bange, når telefonen ringer, eller dårligt nyt om familien. De ukrainske flygtninge kender den samme angst. Året 2022 vil altid være knyttet til overfaldet på Ukraine. I år er krigen fortsat med samme styrke og med store tab af menneskeliv. Selvom opmærksomheden lige nu er rettet mod Mellemøsten, så skal ukrainernes kamp for frihed ikke blive glemt. Dansk opbakning har stor betydning for det ukrainske folk. Det kom klart til udtryk, da præsident Zelensky besøgte Danmark i sommer. Det kan vi godt være stolte af. Min nytårshilsen i aften går til alle, som fejrer nytår i skyggen af terror og krig. Det er ikke alene krig og konflikter, som gør fremtiden usikker. Vejret synes at løbe løbsk i forskellige retninger. Det virker uoverskueligt, og det skræmmer.
Rundt om i verden bliver mennesker ramt på forskellig vis. De fleste husker nok, at juli herhjemme var kølig og regnfuld. 2023 blev det vådeste år i dansk vejrhistorie. Men for hele jorden blev juli og august de 2 varmeste måneder nogensinde. I sidste måned udsendte FN en ny klimarapport. Alvoren er tydelig. Klodens klima forandrer sig hurtigere, end man troede. Vi er nødt til at forholde os til klimaforandringerne. Konsekvenserne er ikke kun fremtid. De er her allerede, og de er voldsomme. Det er de fleste i Danmark fuldstændig klar over, selvom det har været vanskeligt for nogen af os helt at indse det. Nu må vi sammen finde håbet og viljen til at gøre noget. Tidligere i denne måned var der klimatopmøde i Dubai. Her deltog kronprinsen sammen med danske ministre. Danmark er et rigt land med en vigtig international stemme. Det forpligter. Vi har også flere af de tekniske løsninger, der skal til. Det gør mig stolt, at danske forskere og virksomheder er med til at skabe en fremtid, hvor vi passer på vores klode og natur. I det forløbende år har der været talt meget om kunstig intelligens, en ny teknologi, som vil kunne ændre vores liv på måder, vi knapt kan forestille os. Men hvordan? Hvad kan følgerne blive? Måske kan den forbedre vores samfund, men vil vi kunne styre det? Skal vi være begejstrede eller bekymrede? Jeg tror, vi skal være eftertænksomme og opmærksomme. Den nye teknologi er jo netop kunstig. Den tænker ikke selv. Den bliver fodret med det, mennesker allerede har skabt. Kunstig intelligens efterlader os med et helt grundlæggende spørgsmål. Hvad er det, der gør os mennesker til noget ganske særligt? Vi mennesker har håb og nysgerrighed. Vi har indlevelse og kreativitet. Vi har evnen til at skabe og til at tænke selv. Det er det, der har bragt os vidt. Det må vi ikke glemme. Teknologien og maskinerne har for længst overtaget meget af håndens arbejde. Men alligevel betyder det ikke, at vi mennesker sidder med hænderne i skødet. Jeg har lagt mærke til, at mange igen har fundet en hobby eller et håndarbejde frem. Det begyndte nok under coronakrisen, men så kunne man ikke holde op igen. Det gælder i hvert fald for mig. Man får ro på sig selv, når man sidder med et sytøj, eller har noget andet mellem hænderne. Det gælder for alle aldersgrupper. For mange af os er det en fritidsbeskæftigelse at holde hænderne i gang. For andre er det et livsvilkår, en profession. Det gælder for dem, der lægger murstenene, trækker kablerne, maler væggene i de huse, hvor vi bor. Dem, der bygger vindmøllerne, så vi får ren energi. Dem, der passer os, når vi er indlagt på sygehuset, eller plejer os, når vi ikke længere kan klare os selv. Det er alt sammen funktioner, der kræver håndlag, kundskaber og uddannelse, og som i den grad fortjener respekt. Godt håndværk er en nydelse af at opleve. At betragte en velbygget mur, at se på en blank og smukt malet væg, at beundre et møbel, hvor træet er behandlet med omsorg og indsigt, det fylder mig med glæde hver gang. Året 2023 vil vi huske som det år, hvor vi kunne fejre, at mit barnebarn, Prins Christian, fyldte 18 år. Det blev en stor og, tror jeg, dejlig dag for ham. Han stod frem på en måde, der gjorde hele hans familie stolt af ham. Han var omgivet af søde, forventningsfulde og muntre unge fra hele riget, og han holdt en tale, der opfang stor respekt. Det gjorde hans farmor stolt. Prins Christian sagde tingene, som de var. Det gjorde man ikke så meget, da jeg var ung. I dag tør de unge vise, at de også kan være usikre. Den åbenhed er en styrke, som vi andre må beundre, og som vi kan lære af.
Alle kender det lille ord tak. Det er et dejligt ord, både at sige og at høre. I det ord ligger erkendelsen af, at et menneske ikke står alene. Det er også ordet, vi benytter netop som nytårshilsen. Tak for det gamle år. Tak for den hjertelighed og gæstfrihed, jeg møder overalt i Danmark. I rigsfællesskabet er vi 3 lande og 3 folk. Vi har vores identitet og kultur og hver vores sprog. Men vi er knyttet sammen af en fælles historie, og vi er forbundne som mennesker. I aften vil jeg ønske et godt nytår for alle i Grønland og for alle på Færøerne. Ofte går mine tanker nordpå til de 2 lande og til de 2 folk. Men tak for alt, hvad de har givet mig i årenes løb. Min nytårshilsen går også til de danske i Sydslesvig og til de mange andre danske, som opholder sig og har deres virke i udlandet. Ved årsskiftet takker jeg alle i forsvaret, politiet og beredskabet. I gør en beundringsværdig og helt uundværlig indsats for vort land. En ganske særlig tak skal lyde fra mig i aften. Tak for alt, hvad jeg og min familie har modtaget af varme og hengivenhed igennem mange, mange år. Om 14 dage har jeg været Danmarks dronning i 52 år. Så lang tid går ikke sporløst hen over noget menneske. Heller ikke mig. Tiden slider, og dårligdommene bliver flere. Man overkommer ikke længere det samme, som man kunne engang. I februar i år gennemgik jeg en omfattende rygoperation. Den forløb godt, takket være det dygtige sundhedspersonale, der tog sig af mig. Operationen gav naturligvis også anledning til at gøre sig tanker om fremtiden. Om ikke tiden var inde til at overlade ansvaret til den næste generation. Jeg har besluttet, at det er nu, der er det rigtige tidspunkt. Den 14. januar 2024, 52 år efter at jeg efterfulgte min elskede far, vil jeg træde tilbage som Danmarks dronning. Jeg overlader tronen til min søn, kronprins Frederik. I aften vil jeg først og fremmest sige tak. En tak for den overvældende varme og støtte, som jeg har modtaget gennem alle år. En tak til de skiftende regeringer, som det altid har været givende at arbejde sammen med. Og til Folketinget, som altid har mødt mig med tillid. Min tak skal lyde til alle de mange, mange mennesker, som ved særlige begivenheder, såvel som i hverdagen, har omsluttet mig og min familie med kærlige ord og tanker. Det har gjort disse år til en række af perler. Den støtte og bistand, som jeg har modtaget gennem årene, har været afgørende for, at jeg kunne løfte min opgave. Det er mit håb, at den nye kongepar vil blive mødt med den samme tillid og hengivenhed, som er blevet mig til del. Det fortjener de. Det fortjener Danmark. Så vil jeg afslutte min sidste nytårstale med de ord, som jeg plejer. Gud bevarer Danmark. Gud bevarer jer alle sammen. Viva!
Og så en særlig nytårstale. Dronning Margrethes sidste nytårstale, som nok mest vil blive husket for, at hun annoncerede, at hun efter 52 år træder tilbage som regent majestæt for Danmark. Jeg forlader Amalienborg Slotsplads her, og indtil kl. 18.20 er den på P2, også selvom du måske har set for P1. En nytårstale med fokus på krigen og især ofrene for krig både i Mellemøsten og Ukraine, og en nytårshilsen til alle, der lever i skyggen af terror og krig. En nytårstale, hvor også klimaet blev nævnt, kunstig intelligens, det særlige ved os mennesker, som er håb, indlevelse og kreativitet, måske. En respekt for håndværk og for folk, der plejer de andre. Og en cadeau til alle de unge, der tør vise usikkerhed, når nogle af de ting, dronningen talte om i sin sidste nytårstale. Nu venter nytårsaften, og indtil kl. 18.20 vil jeg spille musik af en af de kunstnere, som har præget det sidste år, og som bestemt også kommer til at præge årene fremover, pianisten Víkingur Ólafsson. Islandsk pianist, meget ung, en der spiller sine egne kompositioner lige så vel som alle de gamle. Han har turneret hele året med Bachs Goldberg-variationer, men hvis du nu skal tale om Víkingur Ólafsson ved middagsbordet, og det er ikke noget dumt navn at lade falde, så vil du sige, jamen, jeg synes også, han er dygtig til at spille Bach, men jeg kan bedre lide, når han spiller ham. Víkingur Ólafsson i en sats fra Rameaus Pièce de Clavecin.